Hej YouTube, mit navn er Jakob, og i dag spiller jeg noget mere Factions med Jakob. Kom med det ansigt, Jakob. Han har selv lavet skinnet. Er det ikke flot? Nej, det er rigtig dårligt. Okay, og her er vi i dag på den her Faction server. Vi havde en lidt mislykket episoder på en anden Faction server, hvor den fik der I var ikke at se. nej. Ikke at se. Altså, vi brugte 3 videoer på at prøve at finde 3, fordi at først var der wildness helt ude ved havet, så bagefter var der ikke noget vand, eller ikke noget træ, og så når vi finder et træ, så er det claimet, og så når vi endelig finder noget træ, finder vi 4 stykker planker. Men her er vi i dag på den her faction server, der virker. Ja. Okay, jeg håber man har en ender chest, det tror jeg faktisk man har. Jeg håber at jeg kan finde dig, fordi jeg er lige foran dig, mand. Bagved dig. Nå! Jeg Kom. kan ikke lige se dig med det her på. Herover. Wow. What? Nå, tusind tak, dude. Nej, come on! Okay, de er... Wow! Men vi har ikke nogen penge. Nå ja, hvor er det egentlig, man kan købe penge? Nej, hvor er det, man... Hvor er shop? Men det er sådan PvP. PvP timer. Og vi skriver også server IP'en i chatten. Og Jakob, vi tager vores... Det eneste, vi tager med os... Det er vores armor og vores træ. Nej. Det er sværd og båd. Og bund. Båd. Båd. Nej, Jakob. Det er det ikke. Jo, fordi vi kan jo altid komme tilbage, og så kan vi... Okay, jeg tager altså også lige en axe med, bare for en sikkerheds skyld. Ja. Og ikke nogen kister. Nej. Godt. Kom, lad os gå. Ja, følg efter mig. Men vi kender overhovedet ikke den her sø. Er det her også en farm? Det er ikke en farm. Det er ikke en farm, det er bare pynt, Jakob. Hey, vi skal se, om vi kan finde en shop. Skråstreg. Nej, come on, man. Nu skal vi gå, ikke? Okay, man kan godt komme. Man kan warp til shop. Fedt, kom. Nå, det er bare, der skal komme. Går vi ud nu? Ja. Yay. Godt, vi kommer ud den her vej. Du forsvandt. Nej. Der. Der er lige foran dig. Donation. Okay, shop. Stod der grief der? Nej, der stod grinder. Den er okay. Her er kanten! Og der står der en... Du venter, Jakob, vent lige. Guy. Okay. 3. Okay, ham skal vi... Jakob, pas på! Har du set ham? Han nakker os. Skal vi se noget? Ja. Hvad droppede han? Han dropper jo bare... Hjælp. Han droppede 14, vi kan lave et golden apple. Ja, det er egentlig rimelig godt. Vi kan lave et bedste golden apple, you stupid. Ja, jeg fik nogle bedre bukser. Så var vi heldige. Jeg fik nogle sticks. Han smed pil. Fuck. Dammit! Okay, jeg kan komme lidt efter mig. Hvis han følger efter os, så nakker jeg ham. Han følger ikke efter os. Godt, okay, kom. Ned. Det er så dumt, at vi mister et liv. Ja, det er det. Nej, jeg mister kun et halvt. Men det er også et liv, ja. Nej, et halvt. Nej, fordi at på den her server har de gjort det, at man mister hjerter og ikke et liv. Altså et halvt hjerte. What the fuck? Ja, what the fuck. Men vi skal finde... hvad hedder det nu? Vand. Nej. Jo, vi skal jo kunne. Ja, vi skal også finde vand, men... Okay, der var vand. Ja. Ikke sådan vand. Hey, Jak, pas på, der kommer en. Vent, vi kan nakke ham. Hey, der ligger en død mand. Eller... Der er noget ting på en død mand. Hey, skal vi nakke ham? Ja, hvorfor ikke? Nej, vent. Vi nakker ham på samme tid. 3, 2, 1, nu. Hvorfor kan vi ikke nakke? Nej, Bluse. Han har PvP timer. Og nu følger han efter os. Så længe vi holder sammen. Take your goddamn PvP timer off. Typisk noobs. Typisk noobs. De er altid så vilde. Okay, jeg skal tage mad med.
Okay. Jeg har rotten fish. Jeg kan vente lige. Hey, jeg har fundet vand! Det har jeg. Nej, det er ikke vand. Det er sgu da vand. Der er sgu da blå glas over det, mand. What the fuck? Nå, jeg ved. Nej, what? What the fuck? Come on, hvad skal man bruge en båd til? Nå, så går vi på vandet, vi er Jesus. Ja, man. Se, Jeg kommer Jesus. Jesus. Jakob. Bader. Fuck, han kan ikke nakke os. Ej. Han er sådan en noob. Har de bare... Bare slå mig. Fuck Nej, it. I don't What? wanna be your friend, you fucking idiot. Har de totalt bare Hvorfor? Nå. fladet vandet ud med glas, eller hvad? Nej, jeg ved ikke hvorfor. Det er fordi, Nej, det der har ikke de er ikke. wilderness. Det er bare fordi, der er wilderness. Nej, der ikke er wilderness. Hvor er Hvor er du? Nå, jeg tror, du løb efter mig. Prøv tilbage. Nej. Okay. Nå ja, hvis du løber langt væk, så holder jeg nørden hen, eller nuben, og så TP'er jeg til dig. Og man kan godt tilbage. Ja. Har du tjekket? Nej. Skal jeg lige. Nej, jeg TP'er dig. TP'er accept, fordi at så kommer vi væk fra nørden. Nej. Vent. Vi er venner. Så fucking TP'er accept, Jacob. Ellers dør jeg. TP'er accept. Nu. Kan jeg ikke? Hvorfor kan du ikke det? Neutral territorium kan jeg ikke. Så find dog et andet sted, mand. Ja, det kan jeg. Oh my god, Jacob. Gør det igen. Ja, vi er venner. Fordi vi ses aldrig igen, håber jeg virkelig, Jacob. Kom i gang. Jeg kan ikke dræbe ham. Han er PvP-timer på. Sæt du det på. Nej. Så fucking TP-accept, Jacob. Det er mig, der filmer på pokker det. Ja, men det kan jeg ikke. Jamen så find dog et andet goddamn Ja, sted. jeg prøver også at gå mere og mere ud af det. Okay, jeg spurgte væk. Hvor blev det af? Fuck, han følger efter mig. Det lød så mærkeligt. Goddamn, I wanna kill him. Hey, jeg fandt vand. Så TP'er Ja, du til mig. hvorfor? Fordi jeg har fundet vand. Det har jeg også. Men der er nu blive bag ved mig. Hvorfor skal jeg så tilbage til dig? Hvis der er en lige Fuck! efter. Han slog mig. Du slog mig bare ikke. Din lille fuck. Flygt, hvis han er ved at dræbe Nej, dig. for jeg har nakket ham. Hvorfor skulle jeg flygte? Sådan en noob kan ikke engang nakke mig. Oh my god, hvad er det her irriterende? Det er ligesom at finde træ. Nej, det er så TP'er jeg til mig. Nå, fordi nu er jeg lige... Jeg er ude ved havet. Det er også. Hvorfor droppede jeg obsidian? God. TNT. TNT! Må jeg få det? Ja. Yeah. Okay. Jeg droppede min guldbloks. Det kan jeg heller ikke i neutralt territorium. Der var det. Jeg kan ikke gøre noget i det her neutralt fucking territorium. Så prøv at TP. Fuck, alle mine ting forsvinder. Fuck. Lort. Piece of shit. God damn it. Hvad skal jeg bruge spande til for fanden? Kom hen og tag noget af mit loot. TP til mig. Jeg har fundet Det kan jeg ikke. Jamen, du kan TP til mig, kan du ikke? Nej. Ikke i neutralt territorium. Så goddammit. Okay, så svøm langt ud på havet. Så gør jeg også det. Sejl. Fuck, han var gay, ham der, den prøvede at nakke mig. Det ved vi alle. Oh god. Shit, what the fuck var det? Okay, min båd er gået i stykker. Heldigvis har jeg en til min baglomme. What? Nå, det har han på sig ikke. Jo. Hey, vent, jeg har en diamond hjelm. Hvorfor tager jeg ikke den på? Kom. Hvordan kan den gå i stykker der? Hvad fanden? Måske skulle vi egentlig lave en faction. Create big.
Og det var faktisk det vores faction hed før. Og så F. Det var ham, Disk. Hov. Ja, F-disk og LMAO. Laugh my ass off. Jeg prøver lige at TPR til dig. Hvis du ikke havde... Hvis du ikke havde gået dit vej... Hey, jeg kan godt TPR her, hvor jeg er. Jamen, det er jo heller ikke neutralt territorium. Yes! Kan du TPR? Accept det, ja. Hey, du er her vent. nu. Nej, Okay, nu er så jeg tilbage jeg til dig. Nej, vent lige. Jeg er i neutralt territorium nu. What the fuck? Nå ja. Jeg var ikke i neutralt territorium lige før. Nå, det er fordi, du var her nu. YouTube. Så prøv at gå derhen, hvor du var lige før. Det gjorde jeg også. Neutral. Hvad fuck mener de med det? Neutralt? Men hvad for et territorium er neutralt? Ja! Jeg kan tilbage. Men jeg tilbage til dig. Okay. Men vent. Jeg skal lige have min crafting table med mig. Sådan. Okay. Ej, fuck. Sådan der. Kommer du? Ja. Hvor har du så fundet havet? Nej, men jeg er gået fra havet. Det er her ikke mere. Ej, kom! Kig lige bagud, mand. Er det et hav? Nej. Jeg mener hav. Det hedder hav. Hav. Har du ikke noget med? Jeg tror faktisk snart, vi er nødt til at stoppe episoden her. Jo, jeg har... Hvorfor fuck det? Fordi der er gået lang tid nu. Nej. Der ligger den på... Hvor? Nå, det, jeg Nå ja, du må lige få... Prøv at se, Jack. Her er der lige noget loot til dig. Jeg skaffede os en del. Men det er jo okay at tage med. Jakob synes nemlig, det er snyd. Ja, hvad? Har du en lighter? Nej, men det må vi skaffe os. Men Jakob han synes, det er snyd at bruge kigger. Det kan jeg ligesom godt forstå. Men altså, vi må godt bruge alle de her ting, når vi bare selv har skaffet dem, synes han. Ja. Fucking. Vi skal selv. Oh my god, pik og lort. Minecraft, det handler... Jakob, du kæft. Det handler ikke om at snyde, det handler om at spille... come on. Jeg forstår godt, hvad jeg mener. Men Jakob, han er også bare noob. Nej, jeg sagde ikke det, du troede, jeg sagde. Nej, du sagde Jakob han... Nå, jeg vent lige. F-I-N-B. Jakob K-M. Nå, jeg er officer. Nå jo, ups, det kan vi lige. Sig lige til, når du er inde i faction. Eller det behøver du ikke. Jeg kan lige så godt bare selv se det. Sådan der. Ja. What? Så officer. Det kan jeg ikke. Det står der, jeg ikke kan. Så. Nå, what? Promote. Kan jeg godt det? Nej, det kan man så heller ikke. Og så kan vi måske gøre sådan her. Skråstreg F officer Jakob K. Det kan man ikke. Jakob underscore KM, så. Ja, jeg kan godt gøre dig admin for min faction. Hvor er du? Hvor blev du af? The leadership. Hvor blev du af? Jeg gik bare tilbage til mig. Jeg gad ikke rigtig at vente. Kom tilbage. Nej, jeg gad ikke vente på dig hjem. Jamen, hvor er du? Jeg er gået tilbage til mig. Fordi jeg tror nemlig også lige har fundet vand. Eller hav hedder det. Vi stopper episoden. Come on! Hvad er det? Jeg bliver nødt til at gå helt ud af det her territorium. Himmel. Hvad? Send lige en til Jakob. Nå ja, de går væk hver 10 sekund. Sådan der. Okay, vi stopper episoden, når jeg overhøres Jakob. Og så kommer der snart en episode 2. Ja. Så vi ses. Ja, du er her nu. Hej. Hej.